Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af The Gentleman. Som I kan se, så har jeg lavet lidt om. Jeg kom lidt længere væk fra kameraet. I kan se lidt mere mig nu. Vi har også noget endnu mere nyt i den her afsnit. Det er, at vi starter ud med at se de mål, der blev scoret i de kampe, vi har spillet. Vi kan lige hurtigt tage hvor vi ligger. Vi ligger nummer 3 lige nu. Vi har spillet 8 kampe i alt. Og vi tabte den allerførste kamp, som vi ikke så her på. Og så har vi vundet Real Farma, som vi så. Og 3-2 Energia. Så har jeg spillet mod Avantgarde. Der vandt 2-1 af Bruninho og Alexander Sjetnov. Og så tabte jeg 4-2 til, eller 4-3 til MFK. Rally og Davidov scorede. Så har jeg spillet mod Hjernik. Pellov og Soso score. Så har vi spillet mod Kolos. Der var en 4-2. Sjergenko, Karev, Davidenko, Davidov og Topalov score. Og så har vi spillet mod Sumi. Der blev scoret Soso og Davidov. Og så har vi spillet pokalkamp mod Ruk, hvor at starte med selvmål. Sjergukov, Sjekuko, Davidov og Fernando. Og lad os da lige bare tage et hurtigt blik på de mål, der blev scoret. De kommer her.
Så er vi klar til den første kamp, vi skal spille her i tredje episode af Gentleman. Vi skal spille mod dem, der ligger nummer 1 lige nu. Det er det hold, der hedder Olympique Donetsk. Og det bliver en svær kamp, tror jeg. Men med en sejr over dem, så kan vi faktisk rykke op på førstepladsen. Hvis alt andet også spiller sådan rimeligt, så kan vi faktisk gå hele vejen op. Det har jo været en fantastisk god start, vi har fået på turneringen. Problemet er lidt med den her liga, det er, at de spiller typisk lørdag og onsdag. Det vil sige, at der ikke er meget tid til restituering, og mine spillere bliver meget, meget hurtigt trætte. Så vi skal spare så meget vi kan på de spillere. Vi skal lave en masse rotation, have masser af spillere i form. Og det har sådan været lidt udfordring til at starte med. Hvilket også betyder, at der er nogle kampe, hvor jeg skulle spare lidt, selvom jeg ikke ville. Men jeg synes, jeg efterhånden har fundet sådan en rimelig god startelver. Det er sådan lidt forskelligt, hvordan de starter, men det her det er nok en af de stærkeste startup-ting, jeg har. Sydo og Melny på venstre bak, Bondar, Shatnov, Shuk, så har vi Topalov, Rally, og så har vi på venstre kant Shagurko, Susu og Syntansia og Davidov på toppen. Det er sådan den startup-ting, jeg sådan har brugt de fleste kampe, og Davidov, han har fået en rigtig god start på sæsonen. Har scoret 6 mål i 7 kampe. Det er rigtig godt for en angriber, synes jeg. Så en fantastisk start, og med masser af mål og masser af chancer i det mindste. Ikke mindst, altså vi har virkelig haft en masse startchancer. Så nu er det med at lige give den los her mod topholdet, og så vise, at vi kan være med oppe i toppen, hvor det er sjovest. Sådan der. Vi skal se, at vi tager en nærbillede. Sådan der. Så er vi klar til topkampen mod Olympique Donetsk, som ligger nummer 1. Vi har en tredje plads. Det synes jeg faktisk, det er ganske fornemt efter 9 kampe. Scoret 18 mål. Og skåret rimelig mange ind på os, desværre. Det vi skal blive lidt bedre til at forsvare. Det må næsten være målet. Sådan der. Davidov ud til venstre kanten. Det blev ikke til noget. Indkast. Melny. Susu. Melny. Shagunko. Og der. Det var sejt. Det var også nemt. Øv. Kom nu. Vi skal lige... Altså, vi har tre skud i kamp, et på mål. Vi presser rigtig, rigtig godt. Det skal altså give, det skal give noget mere. Så vi går, når vi kommer foran nu. Ja, selvfølgelig. Fuldstændig ufortjent. Typisk. Dårlig start. Eller, det er ikke en dårlig start. Jeg synes faktisk, vi kom godt fra start af. Vi skal bare udnytte vores chancer. Susu, skyd! Ja. Vi har masser af boldbesiddelse, så det skal nok komme. Truppen også var blevet mere glad for mig. De var lidt skeptiske i starten. Men det begynder at vende nu. Hvilket er rigtig, rigtig godt. Godt. Sydo har den. Kom så. Rally. Vi kan godt forlange lidt mere af dem. Det går meget, meget langsomt der. Shatner. Sydo. Så fremanden. Topalov. Melny, kom derfra, men Topalov.
Sådan der. Så er det fremme med den. Der er vi der for pokker da. Susu. Og så, fremme med den. Åh, det skal gå stærkere det der, mand. Nej. Det går galt. Okay, den midtbanen der, der er noget, der ikke fungerer derinde. Topolov, det er ikke hans bedste. Hans bedste rolle. Sætter om til en ganske almindelig offensiv midtbanespiller. Central midtbanespiller med angrebsrolle. Så det giver lidt susu. Der vil jeg jo ikke nå frem til den. Kom nu. Bondar. Shigugu. Susu. Sådan der. Oleg. Synes jeg. Tror jeg. Det er fint. Topolov. Kan vi ikke skifte ud? Jeg har ikke nogen midtbanespiller, men hvorfor ikke det? Vi sætter Luis Fernando ind. Og Dytko sætter vi også ind. Kom så. Lige nogle uger gjort vil være fint. Ja, men Topolov, han er så træt. Ej. Okay, det er forsvaret, der går helt dejligt. Der er en helt galt det her forsvar. Et eller andet fuldstændig galt. Nu satser vi lidt. Vi skal have noget mere offensiv. Det er forsvaret, der er helt galt på den. Det er godt taklet. Kom nu, takle videre. Soso. Dytko kommer ned. Shapoval. En som targetmand. Så vi kan få ham til at give det ekstra på toppen. En at skyde op på. Hvorfor skifter de så mange ud? Kan man gøre det? Kan man bruge mere end en udskifter? Det kan man simpelthen godt. Nå for pokker, så skifter jeg lidt mere ud. Nå, det vidste jeg ikke, om man kunne. Mange udskiftningsspillere. Super. Så gør vi da bare det. Man har så 5 udskifter, eller hvad? Ud af 7? Topolov. Suk endnu med den. Bondar. Suk. Lægger den ind over. Og der. Kom nu. Suk. Lægger den ind over. Der. Ja, okay. Det er ikke så meget at gøre ved. 3 til tophold, ja, det ved jeg ikke om det er. Det er dem der favoritter til at rykke op i hvert fald, at være med til oprykning. Så tab 3-1. Det er selvfølgelig træls, men ja. Det var sådan det. Vi må kæmpe os videre. Der er ikke så meget andet at gøre. Spiller en okay kamp, sådan statistisk set. Altså, prøv at se, derovre, det røde, det viser, hvor meget boldbesiddelse vi har. Og det ser meget voldsomt ud på den her midtbane. Men der er bare ikke nok, der sådan kommer fremad, synes jeg. Man kan godt måske overveje, at man skulle hele området her med offensiven, og den længere frem.
og måske en defensiv baglinje og ikke lidt længere ned, når man har bolden, eller uden bolden, så sige, jamen, lidt lavere defensiv linje, lidt højere preslinje, kunne man godt gøre. Prøv at simpelthen ikke lige give lidt, man lige breder den lidt længere ud, i stedet for det så koncentreret på midtbanen, der skal lidt mere bredde på, lidt mere længde på, så tror jeg, det vil gavne os meget, meget mere. Ja, nu må vi se, om det hjælper. Det er vel noget en taktisk ting, jeg lige vil prøve at, i næste kamp her. Næste kamp, det bliver så mod Igulets Petrove. Et vanvittigt fedt logo. En cowboy med en spade eller sådan noget. Fedt nok. Nå, men der møder vi om et øjeblik. Og det ligger nede på PT nummer 6, så endnu en sådan semi-topkamp, vi har på programmet. Så skal vi udtage truppen, der spiller mod de her Petrove. Jeg tror lige, jeg rydder helt af molevitten. Målmanden, Sydo, han fortsætter, han spiller rigtig godt. Højre bak, Prinka ind i stedet for. Midterforsvaret, Shatnov. Og Pospilov, tror jeg, prøver at sætte ind. Venstre bak, Meleny, får lov til at fortsætte. Midtbanen, Rally. Og fremskud playmaker, det bliver Karev. Højre kant, det bliver Oleg. Offensiv midtbanen, det bliver Soso igen selvfølgelig. Spiller fremragende. Venstre kant, vi sparer Jegor Sigurko, og så sætter vi Luis Fernando ind i stedet for. Og helt op foran, der har vi Shatnov. Eller Davidov, sorry. Davidov, selvfølgelig. Vi har en central midtbanespiller med, der det ser udmærket ud. Så prøver vi at se, om det ikke om det ikke lige kan give lidt. De er ikke så vilde med min taktik endnu. Hov, der er lodtrækning til pokalturneringen, hvor vi skal møde Avantgarde. Dem har vi rimelig gode erfaringer med. Vi har spillet 3 kampe mod dem. En af dem med mig som manager. Der stod vi, der vandt vi 2-1. Så ikke dårlig modstander at få en første runde kamp i pokalturneringen. Så det er jo fornuftigt nok. Det er jo fornuftigt. Ganske fornuftigt. Så se om vi kan få Metallist op på en top 3 placering igen, inden vi slutter afsnittet af. Kom så. Lad os nu lige vise, vi kan det her, drenge. Lad os nu lige vise, vi kan få en sejr. Karev. Rally. Det var en dårlig start. Det var virkelig en dårlig start. Jeg synes, det falder lidt fra hinanden nu. Luis Fernando med frispark. Åh, der er Jørgen, den blev rettet af. Synes jeg, med indlægget, Soso, samle op. Spil ud ud til kanten. Ja. Prinka, Sincha, Karev, Rale. Skal nu spille til, det kommer der. Meleny kommer på kant. Karev lægger den helt ud til Luis Fernando, så kan lægge sig ind over med den. Der, Davidov. Sådan, Davidov. Vigtigt. Vigtigt mål. Gennem kamp, vi spiller rigtig godt i. Der skal ligge 3 point i den her kamp. Det skal der. Jeg har lige på fornemmelsen kommet til at ligge lige ude for de her topplaceringer.
nej, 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 nej. Få nu væk, få nu væk. Uff, godt ret af. Gå til Jørgens Bak. Til Petrove. Eller? Sådan der, Sydo. Vigtigt. Et tal er, det er måske også okay. Godt lige haft et mål mere. Jeg kan godt have været foran 2-1. Vi har haft chancen. Men okay. Det er måske også fint nok. Altså, jeg vil ikke være sur på dem, fordi det er nu der ikke noget. Vær lige lidt kreativ, drenge. Vi skal have noget kreativitet. Noget, få noget inspiration til at ligesom at kunne vise det sidste nu. Sådan der. Susu. Rally. Nej, bare kreativitet over det her lige nu. Nej. Godt taklet. Godt taklet. Eller? Og frispark. Godt. Godt, dommer. Nå. Udskiftning. Rally ud. Topalov ind. Hvad skal vi mere ud? Soso ud. Og dyt kun måske. Kvalitet kommer op i angrebet lige om lidt. Spil med to angriber. Venter lige til de her 70, 75 minutter. Ja. Synes jeg. Det kan godt indover. Okay, vi tager en udskiftning. Bruninho ind. Og Suk på højre bakken. Og så sætter vi Dytko op ved siden af. Som en fremskud. Sådan der. Og så går vi en positiv. Vi skal lige sætte lidt mere nu. Lige lidt mere. Sådan der. Luis Fernando. Så videre ud til menu. Kom så. Hov. Og så er der ikke nogen grund til at spille den indenom. Så vil jeg gerne overlappe i stedet for. Og ud til de her kanter. Bruninho. Den kommer langt frem. Davidov. Skal skyde. Han er jo helt fri. Ja, næsten fri, men... Kunne det godt have fået meget mere ud af den der. Suk. Sådan der. Bruninho. Så er det bare afsted. Afsted det går. Dytko. Lægger den op foran til Davidov. Skyd. Ja. Luis Fernando med indlægget. Med et hjørnespark hedder det. Kommer der. Hvorfor er der ikke flere ind over der? Kom nu da. Sker ikke lige... Kom nu. Suk. Spil ned. Hold nu op, vi presser. Vi presser og presser og presser. Det sker intet. Får masser af skud på mål, men der sker... Vi skal have det mål. Kom nu. Topalov.
Ja. Luis Fernando? Ja. Luis Fernando? Davidov? Davidov. Sådan, mand. Går ned i en defensiv. Ja. Nej, vi fortsætter. Vi skal bare ned i en defensiv mentalitet. Defensiv, defensiv. Så lad os få de der 3 point hjem nu. Shetner. Du. Ude mange skud. Ude mange. Så. Karev. Topalov. Karev. Spil nu videre. Hver gang det er muligt. Masser af tidsspillet. Masser af tidsspillet. Bare spil tiden, drenge. Stille og rulle rundt. Slå måske en lang endnu. Derud. Til kanten. Sådan der. Så lige over med den. Det blev ikke til smart. Davidov. Prøv at jagte den. Sådan der. 2-1 sejr over Petrove. Det er en vigtig sejr. Sådan der. Det giver os håbet på en topplacering igen nu. Vi har desværre kun spillet 10 kampe, så der er rigtig meget, der kan ske. Vi skal op og spille. Ja, meget skal vi spille. Vi skal spille 30 kampe. Så det er jo lidt under halvvejs. Noget under halvvejs. Der var en, der skrev til mig og spurgte, om hvad for nogle liga jeg har med. Eller hvad for nogle lande jeg har tilføjet. Lige nu er det sådan, jeg har tilføjet Bosnien, som en af de lande, jeg har hentet. Eller de databaser. Så har jeg Bulgarien. Cypern har også hentet. Danmark, Estland, Færøerne, Grækenland. Estland og Færøerne har også hentet. Hviderusland. Kan jeg ikke huske, hvad jeg har hentet. Irland, Island, Israel, Kroatien. Letland er en af dem, jeg har hentet. Litauen, Nordirland. Norge, Rumænien, Serbien, Slovakiet, Slovenien, Sverige, Tjekkiet, Ukraine, Ungarn og Wales. Det er de muligheder, der er for at finde andre jobs i de her lande på et senere tidspunkt. Så vi må se, hvad fremtiden bringer. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I nød det så meget, som jeg gør. Kan I det godt. Hej hej.